Jeg hedder Christian. Jeg er 19 år. Jeg går på VUC i Glamsbjerg. Jeg hedder Benjamin. Jeg er 27 år. Jeg går på VUC 9. og 10. klasse. Jeg hedder Jørgen, og jeg er lærer på VUC her i Glamsbjerg. Jeg hedder Luna. Jeg er 18 år, og jeg går på VUC i Glamsbjerg. Jeg er i gang med at tage en 2-årig HF. Jeg vil gerne bruge den HF til at blive ingeniør i biokemi. Jeg er i gang med at tage trin 1, 2, 3 og 4 i dansk inden for ordblind, og så vil jeg tage trin 1 og 2 i matematik. Jeg har været her i 4 år, og jeg underviser på alle niveauerne her på Glamsbjerg VUC. Jeg har både ordblinde, jeg har AVU, og jeg har FVU, og jeg har HF. Og jeg er med at tage en HF, og lige nu går jeg på første år. Jeg kan rigtig godt lide at have mange fagene, vi har, og så har jeg lært en masse nye mennesker at kende. Jeg synes, undervisningen er rigtig god og meget divers. Vi lærer rigtig mange ting. Og lærerne er gode til at lave et godt samspil mellem elever og lærere. Og jeg kan rigtig godt lide at gå her. Jeg synes, her er rigtig hyggeligt, og jeg synes, lærerne er rigtig gode. Det er bare verdens bedste job.